Hej og velkommen til Ramona Matthews workout class i Jack's studio på Amager. Så laver vi en, der hedder mågen. Og det er noget med benet her. En ben. Og det andet ben. Og så strækker man ud ligesom en måge. Og det hedder mågen. Og så laver vi lidt for mavemuskler. Giv den gas, giv den. Godt. Og så kan man se, om man kan få fat i benet. Måske begge ben, ja. Den er god. Den tager vi. Vel ind. Snop det over. Og den kunne vi selvfølgelig tage på en anden ben. Hvad er det? Det kan vi så. Okay. nej. Ja. Så der var vi, ja. Kan du bare ikke høre det? Nej.